Hvor stort stykke vil have du været? Ja, så sygt. Jamen, nu taler vi om noget. Nu er vi inde på noget af det der... Nogen, der drikker øl? Bronzebent slår til igen. Det er bronzebent. Det er simpelthen fantastisk. Det her. Det har man godt næsten rystet, så man ikke sætter på det nu. Ej, det er smukt, det der. Der er jo, hvor meget er der? En halv meter eller sådan noget? Ja. Hvorfor har du taget resten med? Ja, det er Kraftigt svært at se, hvad der er. Det. Indtil jeg finder noget, jeg finder. Pas på den her. Nej. Men jeg skal lige nyde de her ting, de også har fundet her. Der er der to. Ja, det Der er ikke kun et svær her. Den ene er to. Prøv at se, hvor smal den er her i klingen. Den her, prøv at se, hvor bred den er, den jeg sidder med. Ja, der må ligge noget mere dernede. Jeg tror, det er en kniv og svær, det der. Der må ligge noget mere dernede. Ja, en dolkeren. Nej, hvor er det svær. fint. I vil ned og kigge på Og så? det. Jeg har givet op på det. var der en høj, eller hvad siger du? Der er en høj lige inde i skoven. Nå, inde i skoven. Ja, og så på den her side. For det der ikke så det nu. Det er ikke særlig fedt at gå i. Nej, det er ikke noget. Nej, det er nemlig lidt. Ja, den var god. Der skal noget en tiksvejs i, så den skulle I sådan. Ja. Det passer sammen. Er de fundet samme sted næsten? Hvor er nogle poster hvad? Det er derfor, jeg har lagt dem om på en anden. Hvad med den henne? Den passer til den... er det ikke nummer 4 stykke? Den der. Den der over. Ja, hvis du passer den Prøv at ikke. vende den om. Prøv at vende den om. Ja, det passer. Ja, det tror jeg. Nå, ja. Synes jeg så, den er... Hvis du vender den. Hvad så, hvis du vender den på hovedet? Det kunne sgu da godt. Ja, det Altså nu ikke helt galt, synes jeg. Ja, Det ligger fra hinanden i lang tid. På en god dag. Der skuffer smadret. Er det dig, der har fundet det? Det er bent, ja. Bronzebent. Du er da god. Bronzebent. Det er fandme flot. Det er fandme i orden. Det er godt. Det er stor afstand i hovedet. Jamen, det er inden for 20 gange 10 meter. Skal vi gå lidt? Så de kan da gå. Altså, man kan næsten ikke lade med at køre en tur derop. Nej, jeg vil gerne med en tur, der er stærkt. Vi kan næsten ikke lade være, vel? Jeg kan ikke mere i dag. Jeg kan sagt. Her har vi så det, som Bronzebent han efterlod. Der er en hel del gram. Er du tilfredse? Og der har vi Bronzebent høj. Den lå så dybt, og den gav så et lortesignal, men det blev noget bedre, da den kom op. Ja, det er lidt imponerende. Hammer godt. Men en pating er der, ikke? Ja. Et lille reklame for XPDU's store søgehoved. Stor søgehoved. Den er lige præcis udfaset. Som alle andre ikke går med mere. Det kræver lidt mere motionscenter. Fordi du skal have muscles for at gå med den. Det Det her der er vi altså ude i Væværstempelspidsen. Man magter ikke at finde to, der passer sammen. Man magter kun at finde to. så siges det, der ligger et håndtag derude et eller andet sted. Der ligger et håndtag derude. Der ligger bunden af der. Det er... Ligger der mere derude, siger Ja, det gør der. Håndtaget mangler. Ja, det må findes. Ja, det er rent med at hente en gummiged lige med. Der står der en, det opgør der ikke. Jo, virkelig. Ja, der skal bare lige skrabes 10 cm af et par gange.